Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi igen sammen med Noffen. Og vi har nogle games, og så begynder vi sådan at gå over den på en masse airdrops, og begynder at sidde og synge, og alt muligt. Ja, vi kan fandme endnu ud i. Man skulle tro, vi var fulde eller noget, men det var vi ikke. Men vi havde det sjovt. Så det får I en masse clips af her. Men inden I får de clips, så skal jeg selvfølgelig se kodekøen ind i itemshoppen. Så er I altså bare super dejlige. Hej da. Nice. My time to risk. Han knocked ham helt også. Oh shit, han smadede det over. Jeg vil have hans kort. Ej, han er headshot, han er 10 HP. Nice. Nice. Kan man tagge af drops? Kan man. Det har jeg lige set, hvad jeg siger. Nej, det er, jeg tror, man som regel kigger eller trykker på ballonen, så tror jeg den virker. Jeg tror, man skal, ja, man skal. Jeg tror også, den skal i hvert fald ned. Det kan også være. Altså, skal man bare ramme præcis på kassen der. Han er sygt dinget ham, der er næsten. Han er død. Han er nok. Okay. Oh shit. Min minigun. Ja, jeg har en minigun, hvad vil du gøre? Jeg skulle på nogle andre, det er lidt vildt. Jeg kan ikke samle det op, jeg gerne vil samle op. No, det struggle. Det er nok. Ja, ham, min sidste, ham vil jeg bare skyde min væg. Okay. Så kaster jeg den her op på ham. Han er nok nu, burde han være. Han er ikke nok, han er nok den double. Nice. Jeg holder bare hejt. Så i laser. Nice. Oh shit, jeg er også laser. Han er ikke HP her. Han død. Nice. Kommer der flere eller hvad? Selvfølgelig kommer der flere. Hvorfor burde der ikke komme flere? Det må jeg ikke. Nej, jeg kan godt forstå. Først en bag. Ja, jeg fik den ene, den er 20 HP. One team after another. Åh, det er et. Du har en. Oh, du har en shotgun. Det er ikke rart. Kom nu, så løb. Nice. Løb, oh, lidt liv herunder. Altså, man havde bare ramt 24-22, eller 44-22. Kommer et helt hold mere bagved os. What? Det havde du også ikke. Ja. Ej, det var unlucky. Nice. Han er ikke med skjold. Han er et eller andet sted. Oh shit. Oh, jeg er blevet trollet. Han har ikke død. Tak. Nice. Nice. Jo, okay så. Joink. Kæften bag. I sniper for dig. Hold kæften bag, de er bygget der. Han er nok en deroppe. Nice, let's go, jeg har et launchpad. Ja, det kommer nok alligevel ikke deroppe. Ej nej, MV, så har de mistet low. Peaked a bit too much. Ej, de nåede lige at få rezzet. Ikke han røg ned der. Den ene flyver bare. Ja, han røg ned den ene med den shadow. Bare spleef ham. Ja. Er du i gang? Ja. Bare lige lidt, ikke sådan meget, men bare lige lidt. Han er shadower. Jeg står nede nord. Jeg står nede nordøst. Ja. Nede ved lille træ. Han er under den der. Ja. Hvor fanden er han inde? Han er dernede, ikke? Jeg kan skyde den der på dig. Nej. Wait, hvor fanden blev han af? Han har ramt 105 fodboldskin. Og så blev du bange. Beach. Bolden der, en bold død. Skød bolden for 2 sekunder. Åh, oh, ja, hej. Er det bare os, der bygger til månen? Ja. Vi battler bare hinanden? Ja. Ah, der er lidt tæt på et eller andet sted. En over mig. Han, fuck, han fanger mig lige på et dårligt øje. Ja. Au.
Jeg har hide. Han er nok, han er. Nice, jeg healer. Det er sygt, ja. Firstet. Han er uden skjold, uden skjold. Han er død. Nice. Kom her. Du kan mure hele vejen, det er fedt. Mm-hmm. Okay, ham der er højt op. Hold op. Jeg sætter et bål. Lige nu for mig sætter jeg et bål. Ja. Jeg kan ikke komme. Jeg kan ikke komme. Jeg kan ikke komme. Jeg ser en turret, okay. What? Åh, jeg tror du holdt væk. Åh. Oh. Men vi traded. Nej, han pusher ikke. Han pusher ikke. Og oh, resten er midt. Jeg ser på en turret, han blev snipet. Kan komme hurtigt op og spane på det? Ja. Han er knocked igen. Nice. Og de skal mod os. Får han ikke lov til at rest? Han rammer det der skud, ikke? Rygter med. Han er træet. Kan I se ham? Jeg vil ikke se. Han er død i stormen. Ja. Get killed, win! Jeg fik 5. Det var ikke lige så forfærdelig mange. Jeg ser bare dig dø foran øjnene, sådan lige foran mig. Det ser voldsomt ud. There we go. Den er altså bare kæmpe højt, men det er jo så, hvad det er. Men du fik alle ringene? Ja. Fordi det gjorde jeg ikke første gang. Der fløj jeg igennem to. Jeg fløj bare styrtdykket bare igennem, og så jeg bare to, så tænkte jeg, det var nok bare dem. Ah, jeg fik den. Bare det er fuck. Der er ikke nats. Dang it. Igen, du. Det er stadig live king. Ja. Yeah. Okay. Det er lidt dårligt. Nu er han død. Nej. Oh, en shotty! Det var hans teammate. Vent, jeg vil se, hvor langt jeg vil se, hvordan det, hvad der sker, når man kaster. Man kan ikke kaste mig lige op i luften. Åh, oh, jeg kommer til at se. Oh, shit, man, nu kommer jeg. Hold op. Er du okay? Der er... Nej, jeg har det ikke så godt. Nå, okay. Du ramt? Ja, du ramt mig, ja. Fuck, man kan kaste balancer. Sekønne, det havde jeg aldrig nogensinde fundet ud af, hvis det... Nå, så du, stod du helt derovre, what the fuck? Jeg siger... Hvad siger? Ho, se det der drop, det ligger om sig. Ja, det ligner bare ikke det, jeg betræder. Det svæver. It's a swearing tree. Vil du nå det? Jeg kan ikke spille min chokbevis på, skal du over? Jo, men du gør det. Hvad er det? Du har også lige forbi en nu. Forbi hvad? Der var et dog med der. Nå. Ej, den kan ikke nå. Det kan jeg måske nå. Du har sløbs, kan man sige. Det skal vi have noget af. Den lægger ned til dig, den der. Mhm. Den drop lægger. Hvor meget skader stormen nu? Jeg tror også det er 2, når den kommer ind. Okay. Den er ikke sikker. Worth it! Han har droppet mere. Jamen, vi skal være dropmesterne. Alright. I'm going to the drop. Jeg lød chok flash så snilt, ikke? What? Hvorfor er det så lille der? Ui, minigun. Man kunne bare se, der kom noget lille ud af. Har du mange miniskud? Hvor er folk hen? Jeg ved det heller ikke helt. De sidder bare inde i nogle af de her huse i pladsen. Der er nogle lige her. Åh, oh, der er nogle lige her. Ja. Hey, den spammer bare den der. Hold da op.
Og du fik ham, Anders. Det er nogle behagelige oplevelser. Det er godt, du har en masse slurp. Og det er slurp mere. Er det? Ja. Så var noget lilla. Lære drops. Vi skal have dropsne. Vi skal have dropsne, og vi skal... have dropsne nu. Ja. Jeg drikker en slurp nu. For at tage en ny slurp, ja, det tager jeg nu. Det er i stedet for prop hunt, så er det drop hunt. Det er drop hunt det her, man. Nyt game mode. Drop that dirty dirt. Der er flere impulsgranater! Ja, ikke holde flere jo. Og en infantry mere! Ja, for helt. Hvordan rammer det der ikke, dommer? Han burde være død nu. Han er ikke død endnu. Han burde være død. Han roller for. Han går ned. Han er knocked. Ah, what? Han var knocked. Han er hans ven, han. Jeg tror stadig, han er deroppe. Han abandoned ham bare, da han fandt ud af, at det var en selvmordsmission, og ryge ned ad den der line der. Ja. Yeah. De skal pikes. Det er set før i hvert fald. En, der lander op ved... lander over ved en rifter. Okay. Han er en puser. Gud, du lige foran mig der, bare lige for at være sikker på, at jeg ikke blev ramt. Det var mere, fordi jeg ikke skulle rammes, men ja, lad os sige det. Han går op på vindmøllen. Hvorfor kan jeg ikke blive sendt derud? Vi er der to tilbage, bro. Der er en der, så er der en nede i loot. Ah, dommer! Det er fandme unlucky, det ikke rammer det skud der. Så er der en nede i loot. Oh fuck, der var langt ned. Hvorfor kan man ikke skyde det lort nede, mand? Jeg tænkte, jeg skår i den boks der. Ja, det er lort. Det er kæmpe dumt. Der er ikke nogen boks. Nej, der er nogen ikke. Hvor fanden er han? Sidder han i boksen, eller er han oven på vindmøllen? Hvor er han oven på vindmøllen? Men ham den anden, ham virkelig, hvor er han? Jeg tror, han skal blive for os. Vi skal ned, mate. Der er også en shadow. Er der en shadow? Er det ham den anden? Han er nødt til droppet. Han skal have droppet! Vi skal have droppet! Jeg er så bare impuls ned i hovedet på ham. Han screamer, han vil ikke have droppet. Køn, så ved du godt, hvem der skal have droppet, ikke? Vi kan nærke ham først, ja. Vent! Jeg vil lande over på droppet! Køn, det er en god plan. Ja, det er ham fra vindmøllen. Han er en gamer. Nej, jeg når det ikke. Det er faktisk uheldigt. Ja, sammen med dig. Du har ikke. Han er ikke mere skjold. Det er så heller ikke. Okay. Au. Er han død? Det dør du af. Han skal lootes. Nej, det skal han nemlig ikke. Nej, altså. Vi har ikke nogen... Han stod over ved vores gamle bygninger. Og der. Vi skal have drop! Vi skal have drop! Kønne, vi skal over have droppet! Jamen, jeg kan give dem puls over, fordi de virker ikke nok. Tiden er gået, eller... Åh, held... Ah, okay, hallo. Åh. Oh. Vi fik ikke droppet! Droppet! Vi fik ikke droppet, men vi fik en Victory Royale! Så vi må få droppet en anden dag. Vi må få droppet lige armen lige nu. Vi skal have droppet. Jeg skulle lige klippe døj. Okay, så bliver du bare sur, jeg fejder med andre. Hvem har lyst til at være... Jesus Christ! Fuck off! Vi lander på en drone, hvor vi putter den på et hus. Så ikke så fuld damage, det gjorde den. Det er spændende, hvad det var. Det var fedt sjov. Hvad skal der ske her, Kim? Hvad er planen? Jeg tænker, vi skal op. Oh, what? Okay, var der? Okay, han dør. Det er selvfølgelig lidt jeg kender ikke lige alle lokationer af døre i Happy. Okay, what? Hvad? Fuck, det lyder mærkeligt. Skal jeg se, om jeg kan gøre det igen? Jeg tror ikke, jeg kan. Okay, det lyder overhovedet ikke som dig. What the fuck? Jeg er en mand af mange stemmer. Ja, det må man sige. Kun tegnefilmstemmer, men mange stemmer. Ja. Min normale stemme, det er også sådan, der vil passe godt til cartoon eller noget. Den er tilpas i det her. Hallo, der var en, der landede på min hoved. Fuck.
fire, you bitch. Gotcha, bitch. Gotcha, bitch. Ej, jeg tror, det er andet på en combat, kan man sige. Jeg misbruger det også fuldstændig. Ja, det kan jeg se. Jeg går ned under. Jeg har en tag til dig, ikke? Jo. Pænt nok her. Nu har jeg din shotgun skud. Okay, jeg smider din shotgun. What? Hvor fanden er han ender her? Han er mig. Åh, nu skubber mig. Okay. Han død. Så kan du vinde. Rolig. I det. Vent. Nå, jeg troede, at den der var blevet rebootet. Han skar sig over. Nej, hvor den her dum. Prøv at komme herover. Hvad så? Look at this dude. Nej, jeg gør noget med den. Vi står ind i den, motherfucker. Står på den der. Nej, hvad? Den hænger med en klat på taget, ikke? Ja, det gør den, ja. What the fuck? Okay, jeg kunne sætte guld der. What the fuck? Min næse klør nu. Hvorfor skal alt være pølsemix-sangen? Jeg ved ikke. Det er der, der har sagt til mig, at alt skal være pølsemix-sangen. Ja, det er ligesom bare, det er bare ligesom kommet i gang sådan. Jeg ved ikke, hvad der startede det hele, mand. Det er dig, der sagde, alt du siger fremover skal være pølsemix-sangen. Nej, det har jeg ikke sagt. Dog ikke. Dog ikke. Nå, han tager igen. Men det er nok ikke. Åh, oh, det er på folk til hele tiden, mand. Jeg flyver op. Han går bare for først, okay. Wow. Nej, jeg skyder dig. Han må have taget forlæb, hvis han hoppede ned for først mig. Det må man nok så gøre. Jeg havde en guldkop, det kan du sige. Altså, det... Jeg tager ellers ikke forlæb, hvis vi så det kan være lige meget. Det er selvfølgelig. Ved du? Den dag, den kommer ikke. Jeg har vinger. Kald mig vingepreben. Brugt det for meget Red Bull. Det er simpelthen det, jeg drikker mest af. Der burde også være nede ved RV-parken, ikke? Jo. En kist. Jeg er dansker, jeg læser dansk. Ergo RV-park. Vi skal have den. Er det pressure, vi måske kan nå? På drop hunt. Der er nogen, der spiller prop hunt, vi spiller drop hunt. Mhm, det er det. Det var den samme, vi sagde i sidste game, men yes. Gør vi det? Ja. Kører du ud i trappen eller andet? Så er det da en god en. Ja, der er folk, der fighter her omkring. Og jeg prøver at jojnke droppet imens. Skal du måske ikke få droppet ham? Jo. At jeg jojnker bare droppet imens. Jamen, så er det måske ikke deroppe, vi skal have droppet ham. Der er to chok-chok i. Okay. To? Ja. Det vidste jeg ikke, du kunne. Jeg kommer med meget sjældent, men det kan jeg godt. Hvad er der for? Jeg vil lige skulle poppe det igen. Det er derfor, vi går på drop hunt. Skal vi op og have det sidste drop også, inden zonen kommer? Ja. Det skal vi faktisk jo. Det er vi nødt til. Jeg er godt op. Jeg tager en bold og godt op. Altså, der er stadig nogen nærheden af mig, der lige har fightet. Jeg ved ikke lige præcis, hvor de er. Men kønne, drop eller fight? Det er rigtigt. Nej! Har du droppet? Jamen, jeg kan ikke få tingene. Ja, hvorfor? Fordi de ryger ned. Hvad var der i? Kan jeg ikke kunne lukke den fra bål i? Der er chok splashes, jeg har brug for det her! Er der en, der ved at forholde dem, hvis jeg? Okay. Cool. Okay, jeg svører bare rundt ned på bunden lige nu. Hvad skal jeg samle op her? Jeg kommer ned til dig! Nej, det kan jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke samle op? Jeg står her, jeg kan trykke E på det, men jeg kan ikke trykke E på det. Oh, der er en her, that boy! Where's boy? Where's the boy? Where is the boy? Ja, jeg står fast i en rej af reven. Han er uden skjold. Eller han er knocked. Nice. Han stille for at prøve at skyde dig med en shotgun. Han svinder af dig. Hvad hedder det? Læg dem. Hvad så?
Shotgun. Thank you. Det var super god call, jeg lavede der. Ja, det er faktisk rigtig nemt at forstå. Jeg ville have samlet en grøn combat op, hvis jeg så det. Ja, det ville jeg også. Det må man sige. Folk op på der. Pig, hvad fanden laver de? Folk op på hvad, sagde du lige der? Pig, jeg skulle sige, at det er pig. Nej, de er over den der portal og prøver at smadre den, der står på den der væg. Du har også smadret den anden dag. To mand. Oh shit. Han er død, han er død op på tøden. Han er død. Jeg fik hoppet ind på ham der. Han er nok ham, mener jeg. Han er lavet. Han hopper bare ned. Han er ikke med skjold. Han er lavet. Jeg er begivet i ryggen, tror jeg. Okay, Køne. Jeg dør lige snart, jeg kommer ud. Giv mig den der proximity-ting der, så har jeg noget, jeg kan stå igen. Og så lige to minis, så er vi der. Det er det. Altså, okay, fint. Spawn protection hjælp mig. Det er det. Ja, det hedder jeg. Jeg føler, jeg bygger for mit liv. Nej, okay. Yes. Nu dør jeg igen, mand. Jeg prøver lige at storme, så vi kan få den her proximity. Okay, så flytter stormen, så jeg kan ikke engang. What? Hvordan var, hvad var den sidste? Var det fordi, du ikke var firstet? Nåååå. Ej, det var lukket. Nej, jeg dræbte ikke nogen. Nej, jeg troede, du var før. Altså, jeg troede, at du var død, så det var en mere tilbage. Så jeg fik det bare vel forvirret den gang. Vi stod i vand. Ikke ved, at jeg stod, at jeg kom på nogle to. Og der er en anden sol, skønner. Ja, der er ikke meget at gøre der.